jeg kommer jo fra Sverige, og i den kommende periode, så skal jeg samarbejde med Visit Sweden. De synes, at flere skal besøge Sverige, og det gør jeg også. I august så tager jeg på tur med Visit Sweden, men jeg vil gerne give jer en smagsprøve allerede nu. Så jeg skal bage svensk prinsessetårte. Hvis du slet ikke kender svensk prinsessetårte, så er det en lavkage med hindbær og vaniljecreme og overtrukket med grønt marcipan. Og nogle gange også en lille blomst på toppen. Så for at kunne lave den, så skal man selvfølgelig begynde at lave en helt klassisk lavkagebund. Når jeg har pisket æg og sukker sammen, så skal de andre ingredienser i. Når dejen er pisket sammen nu, så skal der bare noget varmt vand i, og så skal den bages i ovnen. Jeg har læst, at prinsessetårter kommer fra en kogebog, der hedder Prinsessernes Nye Kogebog. Det er en kvinde, der underviste i madlavning i skolen dengang, som har lavet bogen. Og hun underviste blandt andet de svenske prinsesser på det tidspunkt. Og fordi at det her var deres yndlingslagkage, så endte kagen med at hedde prinsesslagkage, prinsessetårter. Kagebunden er færdig, vaniljecreme står i køleskabet, og jeg er nået til det spændende moment med marcipan. Hvis du går ind i et sådan større svensk supermarked, så kan du faktisk købe grøn marcipan i en cirkel, rullet ud, og en lyserød rose, så at du bare kan gå i gang med prinsessetårte. Men jeg laver altså min selv. Marcipanen skal jo blive den perfekte prinsessetårtegrønne farve. Jeg tager bare en lille bitte smule marcipan, og så farver jeg den, og så efter så kan jeg farve resten af marcipanen med det her stykke. I Sverige så har vi et verbum, der hedder at fika. Og det betyder en form for kaffehygge. At man mødes og drikker kaffe og spiser et eller andet sødt sammen. Jeg tror måske, at fika er mit yndlingsverbum på svensk. Hvem elsker ikke et ord, som handler om at spise søde ting og drikke kaffe? Når man skal sætte sammen en rigtig klassisk svensk prinsessetårte, så skal man i virkeligheden bruge hele den her. Skær den over, kom ned i midten, syltetøj, vaniljecreme, et lag mere, og så marcipan. Sådan skal jeg ikke gøre. Jeg skal lave noget små, altså mini prinsesslagkage, bare fordi det er så nuttet med små ting. Det der svenske verbum, at fika, det kommer tilbage fra 1910. Dengang så kaldte man nogle gange kaffe for kaffe. I 1910 så valgte man ligesom at møblere de bogstaver der om, så kaffe blev fika, når man vendte rundt. Og så begyndte man at bruge det for at drikke kaffe. Den sidste er færdig. Så nu mangler kun en lille bitte blomst på toppen. Og jeg er jo ikke ligefrem noget med det blomsterbær, så det bliver en lidt nemmere form for blomst på min, tror jeg. Mini-prinsessetårtene er færdige. Det mangler bare noget kaffe, og så er der tid til at fika.